Når du sidder inde, så det er også... Nej. Okay, boys. Kommer ikke til at ske. Velkommen til mit fotostudie. Vi har fået at vide, at vi skal stille herinde i dag 2 byggeklare hold. Jeg har taget Jonas med. Ja, halvt hold er klar til at bygge, og så har jeg taget Nikolaj med. Jeg har taget Nikolaj klar til at skælde lidt ud undervejs. Ja. Fedt. Jamen, vi har fået de her kuverter. Skal vi kigge på det? Ja. Se, hvad vi er her for. Det er det her, der handler om, det er jo noget først. Hey, Speedline Scooter Build-Off 2021-2022. Der har været nedsat et lille hold til at finde ud af, hvad vi skulle lave i år som vinterprojekt. Der har vi været holdt rigtig meget udenfor. Nico, vil du ikke læse op? I er 2 hold, og I skal dyste mod hinanden i dette års vinterprojekt. Hold 1, Kasper og Jonas. Hold 2, Jesper og Nikolaj. Overskriften er scootercross, og reglerne er simple. I finder selv den maskine, I vil bygge om. Den skal være med CVT-system, altså variator og slyngkobling. Det skal være en 30 eller en 45. I har et samlet budget på 12.000 kroner per hold, og så har I 48 timer i værkstedet. Så det må betyde, at vi har 48 timer effektivt at bygge i. I må ikke se hinandens projekter, efter I er startet. Nej, okay. Ja, vi har 12.000 kroner per hold til at købe maskinen og bygge den til det her scootercross. Skal vi købe det? Men det står der ikke noget om. Der står bare her, og når I er færdige, mødes vi på crossbanen til nogle fede udfordringer, som I ikke kender på forhånd. Nå. Og det gør vi jo så ikke, så det er spændende. Vildt. Kan du ikke lige præsentere de makker? Der. Jo, jamen altså min makker, det er Jonas. Jonas han har været ungarbejder hos os og fejredreng i en del år. Og han slår også græssen der. Ja, og så har han lidt en næben i cheften med at gå op og lave det knaller og sådan noget. Så jeg er fortrøstningsfuld. Ja, det er jo så Ikke. også Nikolaj, ikke? Hvad jeg ikke har i hænderne, det har jeg i munden. Ja, Så altså... Hvad har du egentlig bygget? Jeg har haft en Piaggio Energi, som jeg skruede meget i. Så har jeg været med til at lave en BVS, og så har jeg jo besigtiget, når vi har været til træf og bedt kendingen om at gøre det her. Ja. Indblik i tingene. Måske ikke så meget praktisk erfaring, men det er jo så der, du kommer ind. Ja, fedt. Det er skræmt også. Det er det, tænker jeg. Godt, der står der, at vi ikke må se dem, før, eller efter vi er gået i gang. Ja, Så er det noget med, at vi lige finder maskiner, og så mødes vi lige i værkstedet, og så kan vi lige spark det. Ja. få en snak om det. Får vi lige lidt tid til at finde maskinen? Hvad skal vi sige? 3 timer. Cross. Ingen til det. Kvarter. Jamen, Skål, boys. God gang. det er det bedste hold at vinde. Jamen, det kommer det til. Several days later. Hej så folkens. Velkommen til hold 1. Jonas og jeg, vi har været ved at undersøge, hvad for en maskine vi skal købe. Og vi har været lidt i kontakt med sælgere og så videre. Hej Jonas. Hej. Det er Jonas. Jonas og jeg har som sagt været lidt i kontakt med sælgere. Og nu skal vi ud og kigge på den og se om det er noget, vi kan bruge til noget. Hvad model det er, det holder vi lige hemmeligt en lille smule nu. Så ja, ned til bilen. Jeg er spændt på at se, hvad de andre de har købt. Ja, ja. Det lød på Nikolaj som om, at den var møg fin. Men det skal de jo sige. Ja. Drej til venstre Off to the og følg races. Finlandsvej. Så er vi på vej tilbage, Jonas. Ja. Jeg synes det er en fin maskine. Synes jeg. Meget. Og jeg vil lige ud og testkøre der. Altså, Nej, det kører fedt. det kører okay. Hvad sad der på? Teknikers udstødning? Ja. Så er der standard. Ja. Nu kører vi lige hjem og smider den på liften og lige kigger lidt. Men overordnet er det fortrøstningsfuldt. Ja. Men nu er vi i gang. Det er vi. Tak fordi I så med. Vi ses i værkstedet. Much later. Nå, Nikolaj, så er vi på vej. Yes. Vi skulle noget specielt. Nej, vi har jo ikke købt den endnu. Men Ud fra billederne, så er den købt. Altså, ja. det tænker jeg, vi skal have den med hjem. Også fordi uret tækker. Eller nej, det gør det officielle ur ikke, men vi skal jo videre. Ja. Men hej, Nikolaj. Du
glad. Så behøver vi faktisk ikke mere. Så er det det. Jeg har sådan haft nogle tanker omkring de der forskellige regler. Og jeg kan ikke godt med mig selv om 48 timer, for eksempel om det er meget, om det er lidt. Det er ikke meget. Og i de 48 timer, vi må bruge i værkstedet, der går der jo også lige tid med, det her det fungerer ikke. Hvad gør vi? Du ved, generelle bump på vejen. Altså, det er den ene ting, og så den anden ting, den maskine, vi har i kikkerten her, den koster 6.000 kroner. 6,5. 6,5? Ja. Hvis vi er heldige, så kan vi nok få det lidt ned. Ja. Kan vi se. Så det er jo Det er faktisk i hvert fald over halvdelen ja. af det. Så lad os antage, at vi kan få et budget på 7.000 til reservedelen. Nu er det en scootercrosser. Ja, det skal det i hvert fald blive. Eller noget, der minder om. Ja. Affjedring og forbag, så har vi brugt 7.000. Hvis vi skal gøre noget ved affjedringen foran, så skal vi have en ny forgaffel. Og det får vi ikke for under 6.000. Det kan ikke lade sig gøre. Men vi kan også bare lave affjedring, og så køre standardmotor. Tror du, det kan noget? Afdrossel? Ja, men der tror jeg kører Jeremy Clarkson og siger power. Altså, så må vi have hestekræfter til at trække os ud af pløret. Okay. Det er ikke for at tage noget fra dem, der dyrker det mere seriøst, end vi nok kommer til. Men det er trods alt maskiner, der overhovedet ikke har brugt et sekund på tegnebrættet i forhold til at skal køre rundt i plør. Det kommer ikke til at gøre nogen forskel, om vi skifter affjedring eller ej. Nej. I det her koncept. Vi venter sgu lige retur, når vi måske har købt. Skal det? Moi. 1 hour later. Næsten i synd. Jeg synes, den er satme fin. Hvad er synd? Jeg synes, det er synd, at den der fine, som vi lige har scoret for 4 pisk. Ja, det var fandme fedt. Det var fandme i orden. Corona. Ja, det var dengang, ja. Ja, det ville længe over. Ja, det var sgu meget godt. Ja. Altså, jeg havde glemt, hvor tung sådan en er. Jeg håber ikke, der er alt for meget scootercross i det, vi skal. I hvert fald ikke for meget flyven. Når jeg siger flyven, så kan vi jo her måske få Kasper til at referere til vores video fra Scootercross, hvor Simon flyver. For det tror jeg går ondt sådan en gang, hvis det sker. Værsgo, Kasper. Lad os se videre under. Er du tilfreds? Mega tilfreds. Endnu mere tilfreds, når vi ser Kasper og Jonas, de står og tænker, man, skulle have valgt noget bedre. De skulle have kørt hyper. Hvad tror du, de har valgt? Hvad er de? Jeg tror, de har købt en rally. Du tror, de har købt en rally? Det tror jeg. Jeg tror, at de vil finde på at gå med Stalker. Men jeg tror, at det er måske faktisk også for oplagt, men er rally det værste. Ja, det synes jeg jo. Det er derfor, jeg tænker, og så er det min rally. Så 2 ting, der gør, at udelukke. Det er for nemt. Jeg vil gerne have haft en rally, men jeg har tabt. Ja, hey, men jeg sendte også en til dig. Jeg var åben. Start. Da. Don't do this. Three days later. Skal vi op lige derovre? Velkommen til. Nu kommer det spændende øjeblik, hvor vi skal se hinandens maskiner. Ingen har vidst noget. Der har været mange spekulationer i corona. Ja. Altså, skal vi lige komme med et gæt på hver maskine? Skal vi prøve at gætte, Nikolaj? Siger vi... Ja, men den står også sådan lidt 10 på 10. Ja, Jeg tror, det er så er der i boks på og sådan noget. Om det kunne det. Skal vi bare gå helt og så sige, at de har valgt en Bjerg Energi? Det tror jeg. Vi tror, vi har valgt en energi. Ja. Altså, om det er en MT2, 3 eller Power? Vi tror, når vi kigger på det nu, så tror vi måske ikke helt ret i, men vi tror, I har valgt. Ja, der trækker sådan 5 veje. For 3. Ja. 3, 2, 1, nu!
se det derhjemme. Wow. Det bliver sgu ikke helt hjemme, han gør det, men den er sgu godt. Jeg ved ikke, den er jo så... Som ny Monster. ikke? Ja. Prøv lige at se, hvor sutte bolsje. Jeg var rørt til tårer, da vi fik den læst ind i bilen. Jeg tænkte, det er simpelthen for sygt, det her. Køremaskine, vejkansling. Så er det fast. Altså, jeg er ikke bange. Overhovedet. det er Som faktisk i, altså fint nok, store hjul og så videre. Hatten af for det, men 0 point for stil. Jeg tror heller, jeg vil stille op på en ethjulet cykel, end jeg vil køre på den der. Jamen, om du stiller op på en ethjulet cykel eller på den der, og det giver det samme for eksempel. Jo, det er godt så. Det til mig. 19.337 kilometer. Der kan vores jo prale af ingen gang 7,5. Men så er det... Hvad, så kører jeg 14 tommer foran og 13 tommer bag? Ja. Skive forbag. Nikolaj fik jo sin hyper. Så sad han ved siden af dine ting. Ja. Nej, vi skulle have en hyper, og vi har sgu da været omkring, og det var rigtig mange gange. Altså ikke hyper, men maskineri. Hvis jeg skal sige noget, så ser den tung ud. Ja. Og Det er den sgu også. Men hvis du et containerskib, det ligger også godt i vand. Ja. Tyngden, det kan også noget. Vi håber, at vi får sådan rigtig meget ud af sådan en god stiv maskine. Har I set, hvad der fås af elastikker til sådan en her? Ja, det er undersøgt. Så det er ikke bare tilfældigt, det er ikke et panikkøb. Nej. Det er inden og kigge nogle scootercross-videoer, og ud fra det... Vi kiggede også scootercross-videos, tænkte vi. Det kan Det er de har det er totalt lige fornået, hvad det er. Så vi kiggede baglæns og tænkte, Ja, det kan begge. Det er jo også næsten det samme. ja, det bliver jo helst ikke Flad asfalt og skulle køre over balancebom og så ryge ned under. Ja, altså det er... I kan jo godt kunne noget, men du står noget højt. Det der er godt her, det er, at du har grebet ind til fødderne her. Ja, Så du har noget støtte rundt og knæet helt ned. Så det håber vi sgu, at det kan være vores fordel. Det er mit søderum. Nu kan jeg jo faktisk helt... Her er hele familien her. Det eneste, der er med den her. Og det er sådan halvt om halvt, og det er en ulempe, men den er jo vandkøbel. Luft, det kan man ikke løbe tørt for. Vand, det kan man godt løbe tørt for. Så held og lykke. Nej, den skal lige have et nyt batteri, så er den ellers klar. Hvad fanden skal den med et nyt batteri? Ja, det ved jeg. Kan du forklare mig det? Jeg må du så ellers drive ud af det LED-bånd og rotorblinker. Som faktisk så efter vi havde købt... Så fortrød I. Det kan jeg Ja, vi var faktisk... Kan vi lige... Der skete det, at da vi så møder ind dagen efter, så holder der en ny Typhoon herude. Ja. Så går jeg op til Jesper og siger, har du set en Typhoon, der står hernede? Så siger han, ja, det var sådan, vi skulle have købt i stedet for. Så var vi lige kort vej ud i, skal vi prøve at komme af med den her? Og så købte vi den. Der stod jo så faktisk tilfældigvis ind i Horsens, men nej. Ja. Good og ondt, sådan. Ikke helt en energi, men til. Vi var også lige stalker, men for kedeligt. Ja. Det her, det er det, der tiltaler os mest. Vægt i bunden, Ja. og fødderne har noget Og stort. noget mellem benene. Ved du hvad? Det skal prøves. Det kan fandme. Det kan også ske, at den vejer det samme som de der tank. Det siger I vel ærligt. Ja, den vejer en ton. Det er jo ikke for sjovt, at hurtigt drejer sig med rundt. Hvis den var mega tung og bygget af bly, så var den heller ikke hurtigt på mig. Men det er fedt, at der er to vidt forskellige takes. Det har været frygteligt, hvis vi havde valgt det der. Det bliver spændende at se. Ja. Skal vi bare ønske den, eller... Nej, det skal held og lykke. Det skal I. Ja, høj. Godt at kende jer. Vi, Vi ses på crossbanen om et par måneder. Jeg er i chok. Over det der. Min hjerne prøver stadigvæk at bearbejde det der. Altså, nogen siger why, vi siger why. Og så siger jeg why. så siger jeg godt. Ja, ses.